at se os, og jeg er tilbage igen, og denne gang med sanger og sangskriver Jesper Harborg. Og Jesper, ja? Jeg ved, du er en arabilist. Du skælder ud på de andre, og du er pisse sur på dem, og de får bare fuck penge. Det gør de nemlig, Ved du, og ved du, hvad det værste er? Nej. Det er dem, som ligger i midtersporet i en træsporet motorvej. Ja. Træk dig ind til højre. Hvorfor må de ikke ligge på midtersporet? Det er jo netop fordi, at de har tænkt sig, jeg er ikke den aller langsomme. Det er alle de der lastbiler og alt det der, der ligger der. Jamen, jeg og jeg hurtigere. Kører sådan lidt, men der har du så spor 3. Nej, fordi, de er også, fordi dem, som er marginalt hurtigere end dem, der ligger i midtersporet, de er stadigvæk langsommere end mig. Og så ligger de og fylder op derude, så jeg ikke kan komme frem. Okay. Ja. Jeg tænker bare, det er vel sådan, at det er vel egentlig det, der er planen, men er det ikke det, en træsporet motorvej? Det er fordi, alle de der helt langsomme, de kan køre på spor 1. Og så er der dem, som bare følger hastigheden på måske de 110, de kører i spor 2. Og så er der dem, der bare vil overhale alt det der, de kan lige tage træerne. Jamen, færdselsloven siger, at man skal altid under alle omstændigheder, under alle tænkelige forhold, køre så langt til højre som muligt. Ja, det ved jeg godt. Og nu ved I det også. Der er ingen undskyldning. Hvis jeg ser jer igen, så er det ikke den her film. Altså, jeg plejer som regel altid at trække ind til højre, så snart der er mulighed for det. Det er rigtig nok. Men der, hvor der er tre spor, der må jeg indrømme nogle gange, hvis der kommer rigtig mange af dem, der er langsomme. Der kan jeg altså godt finde på at lægge lidt i spor 2 i et stykke tid. Så kan jeg ikke garantere, at du ikke har på et eller andet tidspunkt. Nej, så har jeg garanteret at få fingrene mig af. Ja, okay. Nå, jamen altså... Og en ting mere med det, ja. Det er, når der kommer trafikmeldinger på radioen, hvor de siger, at der er et uheld et eller andet sted, og der kan være kø et andet sted, og sådan et eller andet. Ja. Så en opfordring til jer fra DR, som laver trafikmeldingerne. Sig i slutningen af indslaget, træk til højre. Ja. Så er der ingen, der siger. Så skal det jo også være sådan, at alle dem der, som når de lige har fået besked, så skal du ikke køre det hen for at se, hvad der sker. Nej, det er jo... Så bliver det endnu mere trafik. Så det har folk jo meget med, at de skal se, hvad der sker. Ja, så er vi pludselig enige. Det var da egentlig lidt kedeligt. Ja. Det var da sjovere, da vi sad og hissede os op. Ja, men det er rigtigt. Men det kan vi også gøre igen, fordi du kan få lov at fortælle om endnu flere ting, der irriterer dig. Ja, det irriterer mig, når vi sidder her og er så enige. Det er, det er meget sjovere, når vi er uenige. Jamen, det... Og det er du også enig i. Så er vi lige ved for fanden. Jamen, det er rigtigt. Men altså jeg synes jo, det er fint, det der, når man kører meget langsomt på vejen. Mm-hmm. Det synes du. Og det er jeg da sikker på, du også er enig med mig. Jeg mener, er det ikke rigtigt, du skal nordpå, når vi skal herfra? Jo. Og jeg skal sydpå. Ja. Så det er ikke engang noget, vi sådan rigtigt... Nej, det er også rigtigt. Det er jo lidt trist. Hvad synes du så om Bob Dylan som sangskriver? Har du nogen mening om Bob Dylan? Jamen selvfølgelig, han var jo dygtig. Der er jo ingen tvivl om det, men jeg har bare ikke sådan lyttet til meget af den slags musik, fordi jeg er mere til pop, dance, elektronisk musik og sådan noget. Mm. Men der er jo ingen tvivl om, når han har ligesom lavet det, han har lavet, så er han jo også dygtig. Ja. Så det er jo klart. Altså, man bliver jo ikke dygtig af ingenting. Så altså, han er jo dygtig inden for den genre. Bob Dylan er jo den eneste sangskriver, som har fået Nobels litteraturpris. Ja. Så der må han jo bare være dygtig. Så allerede der. Altså, han er dygtig. Det kan ikke betale sig at stå og påstå, at han ikke er. Nej. Så det kan vi heller ikke. Nej, det kan vi heller ikke. Det kan vi heller ikke blive enige om. Men nu tænker jeg, apropos det med trafikken, ikke? Ja. Altså, hvis jeg endelig skal sige noget, som jeg kan hisse mig op over. Jeg er altså ikke sådan en, der hisser mig op over så meget. Men hvis jeg ser, at der kommer nogen, du ved, bagefter mig. Og jeg må jo tilstå, jeg er jo en af dem, som ikke gider have de der fartbøder. Så jeg kører bare det, jeg må. Mm-hmm. Fordi de holder alle steder alligevel. Ja. Så det kan ikke betale sig at køre stærkt. Nej. Så jeg kører bare, hvis man kører 80, så kører man 80, og man kører 110, så kører man 110. Ja. Alt det der, ikke? Ja. Men så er der jo nogen, der synes for eksempel, at de vil gerne lige overhale mig, når jeg ligger på hovedvejen og kører 80. Men også, hvis det så, det der så synes jeg, der er træls, det er jo det der med, hvis der er fuldoptrukken. Mm-hmm. Og så alligevel, så starter de faktisk med at overhale, når der er fuldoptrukken. Ja. Fordi der er en grund til, at der er fuld optrum. Det er fordi, det kan blive farligt at overhalde det sted. Ja. Og det kan jeg altså godt hisse mig op over, fordi det er jo ikke noget, man bare kommer til ved en fejl. Fordi vi kan alle sammen lave fejl. Jeg kommer også nogle gange til at lave fejl i trafikken, og dumme mig, og gøre et eller andet, som ikke lige var det smarteste. Men de der ting, synes jeg bare, det er jo sådan en bevidst handling, hvor man ikke bare lige kommer til ved et uheld. Ja.
Det kan jeg godt hisse mig op over, fordi det synes jeg, det er uansvarligt. Altså, det er uforsvarligt, at folk vil gøre det. Ja. Hvad siger du til det? Jamen, jeg siger, at du får mig jo aldrig nogensinde til at sidde her og sige, at jeg kører for hurtigt. Det vil jeg jo ikke sidde og indrømme, når der er... Nej. Jeg ved jo ikke, hvem der ser mere på det her. Nej. Så det, men jeg kører ikke ligesom, for hurtigt. De gør ligesom bold, der jo ikke de kan give dig en bedre for. Jamen, jeg kører ikke for hurtigt. Nej. Og jeg overtræder heller ikke, jeg kører heller ikke over det. Men, og jeg er enig i, at man skal overholde færdselsreglerne. Mm. Men der er så også nogle steder, hvor jeg ikke synes, de giver mening. Nej, altså, jamen, det er rigtig nok, der kan være nogle steder, hvor det står, man må køre 60, og vejen er kæmpe bred, og der er ikke rigtig nogen sideveje og sådan noget. Og jamen, jeg har nemlig et konkret eksempel, hvor det er 70. Okay. Fordi Vejle Horsens, mm-hmm. der er der to spor i hver retning, mm-hmm. bred midterrabat, og der må man køre 70. Ja. Så drejer man fra ned mod Jules Mindehalvøen. Ja. Så er der en smal vej, mange steder uden striber. Okay. Der er sving og det hele, der er bundegårde og sådan noget, hvor så der kører traktor og sådan noget. Ja, og der må man køre 80. Ja, jamen. Ja. Ja. Men der er åbenbart sat nogle kloge mennesker, der er så kloge, de ikke ved det helt, hvad det er, de gør. De ved ikke, hvad de gør. Nej, de ved ikke, hvad de gør. Skal vi ikke bare sige... De har aldrig været ude i virkeligheden. De har aldrig været ude på den der brede vej i Vejle. Skal vi ikke bare blive enige om, vi er de bedste bilister? Der er ingen i verden, der er bedre til at køre bil end os. Nej. Jeg er glad for, at du er enig, fordi vi har faktisk ikke set hinanden køre bil. Nej, det har vi ikke. Jeg har først cirka en halv time siden fortalt dig, hvad for en bil jeg kører i. Ja, men altså. Men det er jo imponerende, at vi alligevel har så meget tiltro til hinanden. Ja. Jeg har set dig styre det her tekniske udstyr her, så kan det, når du kender det, så kan det ikke være svært med ret og et par pedaler. Nej, det er jo ingenting. Det er ingenting. Det er ingenting. Nej. Ved du hvad, jeg vil sige tusind tak, fordi du er medvirket af min V-log. Må jeg lige tilføje, at jeg også har truk-certifikat? Kører du på to hjul rundt i svingen på den? Det har jeg gjort. Det vidste jeg. Jeg kunne føle det. Det er i orden. Jamen, så har vi det med. Så skal vi lige sige farvel til seerne, og så lige vink til den. Lad os det. Kan I hygge jer? Tak fordi I kiggede med. Hej.